Yes, jeg blev bedt om at forklare differentialkvotienten. Og differentialkvotienten hænger lidt sammen med sekantens Helling, undskyld. Og differentialkvotienten ser sådan her ud. F mærke af x er lige med et eller andet tal, og det er den her afledte funktion, som du finder ved at finde sekantens hældning, som jeg kommer med lidt nærmere på lige om lidt. Og så når du har sekantens hældning, så jo tættere du kommer på 0, jo tættere x kommer på 0, jo tættere vil sekantens hældning være på tangentens hældning, som er den her afledte funktion. Og sekantens hældning ser sådan her ud. Så kan du se det, og det er sådan, og så skulle jeg også beskrive de 3 trin, så du går igennem for at finde frem til det her. Og det første du gør, det er at finde differentialkvotienten, sekantens hældning, som er det her. Så reducerer du udtrykket. Det gør du, når du får din funktion, så kan du sætte tal ind i den her formel, og så kan du så reducere udtrykket. Og så, hvis det så er muligt, så det tredje step, det er at bestemme grænseværdien for delta x mod 0. Og det var det, som jeg sagde før, det her med at jo tættere x kommer på 0, jo tættere kommer til tangentens hældning og den afledte funktion. En anden måde, man kan faktisk beregne den her, eller sekantens hældning på, det er at, som vi lærte i første G, hældning på en ret linje. Hvordan man finder den, det gør man ved at sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det vi så gør, det er at vi kan skrive det på en lidt anden måde at finde sekantens hældning på. Og det er sådan her. Herned. Ser lidt mere kompliceret ud endnu, men det er en anden måde man så kan skrive det på. Og det her er så hældningen på en ret linje, som tangenten jo så er. Og nogle steder, som jeg også, der er skrevet H, og H det er et givet stykke.
lidt udefinerbart, kan man sige. Ja, jeg har valgt bevissætning 4,1, som er 1 divideret med x. Det gør vi så ved, at vi får den her funktion, som hedder f af x er lige med 1 divideret med x. Den skal vi så sætte ind i 60-reglen, og det gør jeg så lige her. Den ser altså sådan her ud nu. Det ser sgu lidt kompliceret ud. Men vi simpelthen bare reduceret udtrykket. Så går vi videre. Bliver så til AS er lige med et meget kompliceret dividerstykke, som hedder x minus parentes x plus delta x parentes slut divideret med parentes x plus delta x parentes slut minus x divideret med delta x. Og delta, det betyder forskellen. Det er forskellen mellem to x punkter. Og det får vi så til at give minus delta x divideret med parentes x plus delta x parentes slut gange x gange delta x. Det kan man kan se, men det ser sådan her nu, hvor vi ikke er helt færdige nu. Men det vi så gør, det er, at vi bare bliver ved med at reducere. Vi har den her funktion, som vi sætter ind i den her 60-regel. Og det er ret kompliceret. Jeg forstår heller ikke helt differentialregning nu, så men det må vi jo håbe kommer en dag. Nå. Så går vi videre. Og det her bliver så til minus 1 divideret med x plus delta x slut gange x. Grunden til at det bliver til minus 1 er, at de her tal går ligesom ud med hinanden, så der kommer til at stå minus x heroppe, og det er så 1. Ja, kun 1x, ikke? Ja. Og så skulle vi bestemme grænseværdien, det vil sige, at vi kan lade delta x gå mod 0. Og det gør så, at vi får den her ligning AS lige med minus 1, ikke lige med AS pil for A, eller differentieret AX, AS differentieret minus 1 divideret med x i anden for delta x forskellen x mod 0. Det vil så sige, at vi får en afledt funktion, som hedder minus 1 divideret med
x i anden, som er en afledt funktion til f af x er lige med 1 divideret med x. Så as differentieret 1 minus 1 divideret med x2 for delta x mod 0, som jeg også sagde før, det her med at vi hele tiden skal bestemme grænseværdien, så vi kommer så tæt på tangentens handling som muligt. Og det har vi så gjort her. Og det vil så sige, at det kommer til at se sådan her ud. F af x lige med 1 divideret med x har den afledte funktion som hedder f mærke x lige med minus 1 divideret med x i anden.